Hej og velkommen til en ny video med 99 Nights in the Forest. Nu har jeg lige en ny kammerat med her i spillet. Og jeg hedder Sigurd. Ja, og jeg hedder Mikkel, som Ja. jo ved. Og hvis I går ind og søger på Sigurd Hilgaard, så kommer I ind på min kanal. Jeg har også en kanal. Ja, det her er min kanal. Må jeg prøve? Ja. Du skal bare gå ind. Skal jeg Bare gå ind i vælg. den her boks? Nej, ja. Bare gør det. Jeg vil gerne være en, hvor jeg er alene. Så tryk out. Så gå ind i den der. 1. Sådan. Jeg er kun en diamant. I skal ikke tage hvorfor jeg græder. Bare fordi jeg kun har en diamant, som I kan se. Oh my. Du skal bare... der er kul. Tag det. Ja. Tryk på det. Du det. Så går jeg ind i bålet med det. Jeg kan høre lavebiomet. Ja. Nej, du skal fælde noget træ. Jeg skal gå hen og så trykke. skal jeg klikke. Det har jeg aldrig prøvet at spille. Kom ind! Vi vil lave en video. Vi vil lave... Ja, vi har en til med. Skal I spille sammen? Ja. Lige. Ja, vi skal spille sammen. Jeg Okay, så lige prøv. flie. Jeg kommer snart og joiner jer, guys. Nå, Ja. hvorfor... Vi har lige en ny ven, der joiner. Han hedder Magne. Okay. Beklager. Ja, godt. Jeg kommer snart og joiner jer, bro. Nej, jeg ved, hvad vi kan. Det tror jeg. Jeg hopper. Network. Sorry, folkens. Der lige skal... Prøv at se de nye mods her. Skal jeg lige ned under. Er de ikke fede? Mine. Fedt. Er Hej, der nogle guys. secrets? Altså, Yo, guys. vi har en ny ven her. Han hedder Magne. I skal lige se en video af den. Okay. What the fuck? Oh my god, what the fuck? Hell no. De er døde. Eller gør det? Beklager, Sigurd han er lige væk, men Magne han kommer. Se den. Magne han joiner. Jeg hopper. Men kom lige, jeg vil se en video. The made us show. Er du enig? Ja, Magne. Hey, vi skal finde ham. Magne er også. Ja, her. Jeg er her. Kom Vi ind. tager den her. Kom her, Mikkel. Kom her. Create. Ja, der. Den der. Skynd dig, Mikkel. Du skal sgu da trykke 2. Så, Kom ind, Magne. Væk, og så ind. Sådan. Hvad så? Men beklager forsinkelsen. Her i videoen. Ja, bros. Ja, jeg kom. Vi kommer ind sammen. Ja, godt. Hvad, Beklager Sigurd, han ikke spiller lige nu. hvad er det første, vi skal finde? Vi skal lige hoppe Må jeg lige træer. låne den? Jeg skal lige dræbe Magne. Det kan man ikke. Nå, må jeg lige låne den, så jeg også... Må jeg godt prøve at hugge nogle træer? Du tryk på sæk. Men du kan ikke brænde den der. Du skal putte... Skal jeg tage den der med også? Nej, den skal du plante. Smid lige den ud. Out. Og så tage træet i posen. Ja, så har jeg Lad mig fyldt bålet op. Det skal du kun bruge om natten. Den kan godt dø. Må jeg godt prøve at gå hen i lavabiomet? Ja, hvis jeg kan finde den. Jeg er ude bade. Skal jeg finde lavabiomet for Jeg er dig? stuk. Skal jeg finde Jeg lavabiomet? teleporterer lige til Magne. Nej, du skal ikke dræbe dig selv. Nej, men jeg teleporterer lige med til ham. Man kan ikke teleportere. Hej, Magne! Det der er kun til en pistol. Farvel. Det er til en revolver, det der. Jeg kommer lige med ind. Du skal have en fiskestange. Okay. Nå, farvel. Nu har jeg en fisk. Jeg har også en fiskestjerne. Take. Nej, du skal sgu da trykke på tag. Så. Så skal du bare trykke på søen. Så det der nede og level, så kan du gå ind og opgradere den. I skal ikke trykke på den. Der skal komme sådan noget. Nu har jeg fanget noget. Det er kedeligt. Så kan jeg beholde den her. Det skal du bare vente. Nå, det er kedeligt. Jeg skal bare trykke. Nej, du skal ramme, når den der Nej, det gider jeg ikke. Sigurd, skal jeg lige tage... Vi skal have bær.
bær, det er godt. Ja, det skal At, så spiste vi lige Fedt, nu. jeg fik en fisk. At, skal vi dræbe en ulv? Skal vi dræbe den? Jeg kan dræbe Hvad den. laver I? Den der, nu har jeg lige dræbt en ulv. Nu skal vi have der noget er kød. Magne. Nu skal jeg... Det er min kanal, det her. Og du skal først brænde på bålet, Sigurd. Sæt. Nu må du tage det der. Og nu har jeg ikke mere plads. Så tager jeg den bare lige med i hånden. Så kaster den. Bålet dør, skulle der starte. Nej, så skal vi skynde os tilbage. Har du nogle brænde, Magne? Nej. Nej. Bålet er i stykker, Magne. Det er ved at blive nat. Nu 3. Men jeg har en træ. Jeg har noget Okay. træ. Du. Jo, jeg havde lidt træ. Jeg havde lidt træ her. Skal vi lige tage det? Nej, det kan også ryge der i. Jeg tager lige på. Tak. Sådan der. Du skal ikke spise det hele. Nej, det er ved at blive jeg nat. gjorde det. Nej. Det kan blive råt i posen, så du ikke kan spise det. Jeg hugger lige et træ. Jeg tager bare kun mad til mig selv. Det var ikke sødt. Nej, det er disappearing. Oh no. Hvad er det? Det betyder, at der bliver net. Nej. I kan se det diger. Nu får den net. Nej. Skynd dig tilbage. Jeg skal lige have det der. Carrot. Check. Pænt. Jeg skal nu tage kan det. du det. Nej, fuck. Det er ved at blive nat. Det bliver Ja, nat, det er diger. nat. Jeg tager ikke den første net. Der står den bare, kigger blue herinde. Så kan du se det diger. Hvor er den? Jeg skal lige finde den. Det er bålet ved at gå ud, Mikkel. Ja, den her net røg lige over i. Natten tager kun 2 minutter, det der. Nej, jeg glemte at riste noget. Den kommer fra den der side, eller den der. Åh, der er den. Wow, one side. Wow, one side. Wow, one side. Wow. One side. Gå med dig. Gå væk med dig. Gå væk. Hey, jeg Wow. har sådan en old rock. Jeg går ud og hakker noget træ. Hvornår bliver det morgen? Der er jo lige blevet nat. Ja. Ja, der er jo lige blevet nat, Magne. Det skal jeg lægge den ud, Sigurd. Nej, jeg tager lige og prøver det her i min sæk. Skal jeg lægge den ud på YouTube? Og så se, om der er lyd i. Jeg tager lige min den her lomme. Så nu ekstra lige det 3. Ja, det er de, jeg tagger ikke den første nat. Det er kun de andre natter. Hvis man går ud bare. Jeg går ikke og bruger strømmen. Ja. Jeg skal væk. Hey, der er fint. Prøv lige at gå hen til skiltet. Nej, jeg skal lige prøve heroppe. Der er bare lygter deroppe. Ja, jeg vil gerne have en ny lygte. Vi skal have en mere. Det er ulen. Yes, skal jeg gemme mig. Så. Du skal smide den. Ja. Drop. Hvad er det? Det campfire is. Nå, det kan jeg ikke gøre noget. Bålet går ud. Du skal smide drop. Så kan du tage den der. Take. Så prøv at gå ned til fæen og læse, hvad der står. Der går bare Den klodset. kom. Haffe! Ja, du skal bruge 20 blomster. Du er Skal jeg lægge den ud på YouTube? Ja, light. Du. Nej, ikke lige nu. Vi er ikke færdige nu. Jeg prøver lige.